Sådan ser situationen ud i øjeblikket. Simone fører med 1 minut og 19 foran Stefano Gazzetti og 3.39 til Andrea Noe. Dagens store spørgsmål er, om Simone kan holde Gazzetti bag sig. Her er det Gontia, der kommer i mål. Tidligere verdensmester i enkeltstart og flere gange vinder af enkeltstarten i Giroen. Men det bliver ikke i år. Bedste tid 54.33 til Aita Gonzalez. Og her kommer han ind i 55.55. Og her er vi ude på ruten. Det må være Casagrande, vi er fat i. Simone er startet. Alle er startet. Så det bliver spændende, Brian, at se, hvordan det går mellem de to. Simone og Gazzetti. Ja, de skal dyste lyserød førertrøje, og de øvrige favoritter, det er så Gontia, Frigo, Gonzalez, Gazzetti, Simone, som vil køre efter et etapesejr. Og vi skal også lige se, hvordan favoritterne de står i forhold til hinanden. Altså minut og 19 har Gazzetti op til Simone. Og umiddelbart tror jeg faktisk, at Gazzetti er den bedste af de to til køringsstart. Som sagt, de øvrige favoritter til etappen i dag, det er så Gontia, som vi så, der kom ind, som der ikke kunne leve op til forventningerne rigtigt i dag. Og Aita Gonzalez og Gazzetti Frigo. Den store overraskelse indtil videre, det har været Magnus Bakstedt fra Team Faxa, det danske hold, som der faktisk ligger på en anden plads nu. Næstbedste tid. Ja, han har faktisk kørt her. I dag er der også en intersive, som falder efter nogle 20 km, og der har Bakstedt haft hurtigst tid. Og det skulle så give ham 30 sekunder. Nu er det bare et spørgsmål, hvor mange der ryger forbi herude. Hvis han fører, når løbet er forbi, og alle er kommet forbi, jamen så redder han så 30 sekunder i intensivspurten, og han er 26 sekunder foran bagefter Dibiase, som ikke bliver placeret herude. Det kan vi allerede sige nu. Og så kommer han til at føre i intensiv konkurrence, men der er stadigvæk de stærkeste tilbage her på enkeltstarten. Rovic. Gårdagens store overraskelse, Rovic. Det er Gazzetti så, som vi ser her. Vi har lige et par spændende statistikker over de to, som det drejer sig om, Gazzetti og Simone. I Bione i over 42 km, Gazzetti 1.09 foran Simone. I Sestrieres 34 km, Gazzetti 59 sekunder foran Simone. Og det var i år 2000, altså det er et par dage siden jo. Og sæsonen siden. Så på det tidspunkt havde Gazzetti overtaget i forhold til Simone. Nu har han jo været ude et stykke tid og først vendt tilbage her i for kort tid siden, så muligvis er hans enkeltstart ikke helt i orden endnu. Men indtil videre klarer han den så fint i bjergene ved at være næstbedste mand på de hårdeste etaper. Så han kan ikke være langt efter. Udan her, Popovic, kører også en god enkeltstart. Overrasket ved sin gode kørsel i bjergene. Overreagerede en lille smule ved at gå efter Simone i går. Og måtte indkassere et nederlag, hvis han er blevet hos Gazzetti, og så trukket den op lidt senere, kunne han muligvis have kørt bedre. Men han kom alligevel ind på en fornem fjerdeplads på etappen. Ja, sådan er der nogle rytter, der kører lige pludselig en dag, så lykkes det jo.
så går de med hele vejen. Det er meget interessant at se, Rumsas, der sidder på hjul konstant og hele tiden, vi så på hjul hele. Under hele Tour de France sidste år af Lance Armstrong, og i går der flyttede han så heller ikke mange meter fra, eller centimeter fra Garcettes hjul. Bortset fra, at han skulle prøve at køre på bilen til sidst. Ja, hvad er det nu lykkedes, ja. Og det er ikke rigtig lykkedes alligevel. Og stadigvæk statistikker, nu så var det i 98 mellem Garcelli og Simone. Og stadigvæk er det Garcelli, der trækker det længst til at stå på enkelt sammen. Og to gange har Simone så slået Garcelli. Vi burde jo næsten nævne, at Bo Hamburger, han følges der i dag, han bliver 33 år. Så tillykke til Bo Hamburger. Jeg læste, nu hans sponsor, hvad hedder det, for Formaggio Pinzola, tror jeg. Ja, det er rigtigt. Det er en ostefabrik. Så er der med en skive ost til morgenmad. Nej, jeg tænkte mere på cheeseburger. Det skulle være lokalt eftersynet. Meget, meget morsomt. Det vil han sikkert ikke hedde. Han vil hellere hedde hamburger. Ja. Men lidt, ikke nogen helt flad en start her i dag. Lidt kuperet. Vi kan se her, Simone er også højre. Som der træder, rejser sig op på at få lidt mere fart på cyklen. Vi nævnte det før, vi gør det igen. Enkeltstarterne, der rydderne, de sitter ofte klinge foran, en stor klinge, 55 tænder, i stedet for de typiske 53 tænder, som man kører normalt på de andre etaper. Når man sætter større klinge på foran, så er det fordi, at med stor klinge foran, så bliver det lidt rundere tråd. Og det skulle så være bedre til en enkelt start. Så er der nok nogen, der sidder og spørger selv, hvorfor kommer det så ikke også til linjeløbende? Sætter stor klinge på 55 tænder, hvis det giver rundere tråd. Men det er fordi så, man er heller ikke så hurtig, hvis man stikker af. Så det er bedre, når man bare sidder på det samme tempo hele tiden med flere tænder foran 55 tænder. Og så 53 tænder på, når man kører landvejsløbende, så kan man også stikke af. Og hurtigt accelerere efter svingen osv. Nu fik vi Lars Barstid der. Lombardi, som blev gjort rigtig godt i år. Ronny Scholz og Gildestein. Og Belli, som der var ude på meget godt ind til Sarve. Har ikke rigtig kørt sit liv simpelthen start. Overraskende, når der også er Scarpone kørt i også over en 3 sekunder over en time, og her er Belli så 7 sekunder over en time. Men vi så nede, så den næste rytter, der kommer ind, det er Pantani, så er det Pellizotti, Totsen, Casagrande, Rumsas, Popovic, som vi ser her, Andrea Noé, Garcelli og Simone. Så vi er lige helt nede i den gode ende, og det mest spændende i klassementet. Og man kunne godt forestille sig, at en rytter som Simone måske er lidt træt, fordi jeg synes, han gik lidt ned på bjergetappen i går, så det kan måske komme til at koste på enkeltstarten i dag. Men her kom Pantani i en rigtig flot tid på enkeltstarten. 57-57 i forhold til i hvert fald Belli. Popovic er ved at være hjemme. Det må være ude på ruten her, at det er André Noé. Det er hans placering, som Popovic jagter. En podieplads i Milano. Ja, indtil videre så er det Noé og Popovic, der slås lidt om podiepladsen. Og de her slås om sejren. Og Garcelli her. Garcelli og Simone. Rytter, der skal køre med hjelme nu på enkeltstarterne, også enkeltstarterne. Man kan godt forestille sig, at UCI havde sagt, okay, enkeltstarter skal ikke have hjelme på. Det kører rytterne som er alligevel, og det er jo tynde hjelme. De vejer stort set intet, og de hjælper nok ikke alverden, hvis rytterne
hvis rytteren slutter. Det er enormt strømpe, han har fået på her. Så er også det, hans ben. Ved begge ben. På begge ben. Det er jo det her kamelhjul fra Masa, som bare kører med for os klassikerne. Har han ondt i benene, tror du? Det har jeg, tror faktisk alle rytterne har. Og han tror på, at det her hjælper. Og hvis det er det her kamelhjul, han har kunnet love, nu har jeg sige, nu sidder jeg og undrer mig lidt om, hvad det er. Det ligner dem der, man kører altid ved dem for at sige, at det er varmere. Det har jeg ikke set før. Det er jo ikke specielt aerodynamisk at få det her ud over benene. Og så, det tror jeg lige, vi tjekker op på til morgen. Hvad det er for noget, ja. Bjarne Riis, han køber ind til turen. Nu er det gået ud over Felix Casas Garcia, som jo er en god lille bjergrytter. Det tror jeg faktisk, han gør et rigtig godt køb. Det tror jeg, det er en rytter, der har kørt godt i turene i Vueltaen. Og han kommer fra Big Mat, og i hvordan det rent praktisk hænger sammen med at skifte hold midt i sæsonen, det ved jeg ikke rigtig, men det er bare Bjarne nok at styre på. Det er nok lidt mere imponeret af det køb end over Lüttenberger. Lüttenberger, der sådan set ikke har noget hold i år, og man rytter ikke har noget hold. Det kan få trække nogle steder, det har jo været en årsag, når vi ikke kører særlig godt. Ja. Men det kan være, at Bjarne tror på, at han kan pusle lidt liv i ham, og han kan køre godt i turen igen. Lüttenberger. Men Garcia Casas, det tror jeg bliver en god mand for ham og sådan en bjerne. De sigter altså på at have et rigtig stærkt hold i bjergene. Går vi ud fra med det her køb, som kan hjælpe eventuelt en Tyler Hamilton i topform. Nu har han jo vist, at det er at vinde Romandiet rundt, da han er skarp. Hvis han kan finde den form frem igen, så kan man ikke udelukke, at han har kommet og slutter sig i top 10 i hvert fald. Så er det Pellizotti, vi skal have i mål. Han er ved at rydde sig ind på en top 10 placering her. Det er altså flot. Hvad vi sidder og er mest spændt på, det er bare set, om han kan beholde sin top 3 placering. Top 2, top 3. Det kunne være flot. Og den store svensker, Terminator. Vi sælger om ham før, når han får drevet cyklen, så er han ikke lige at stoppe. Og nu har han også fået moral. Det er ligesom Kevin Andersen, han har gjort det igen. Han har fået fat på en rytter, der ligesom er ved at være, jeg vil ikke sige udbrændt, men mistet motivationen og også lidt svært ved at få kontrakt. Og der har Kevin Andersen altså en sjældent mulighed. Og det er for den til at køre stærkt igen. Og vi skal have en østrig ind her. Tosti kommer også i en flot tid. Det er en klasse. Rigtig klasse mange rytter her. Han er før blevet 7 i Sion. Og vi kan se, at han kører for det. Geo her. Læg mærke til oplevelsen. Ja, der er lidt sving. Jeg tror, rytterne og egentlig også organisationen kan være glad for, at det ikke er regnvejr i dag. Og hvis de kommer i mål her, rytterne, og de kører lidt over 50 km i timen, og så vejen den hælder bare sådan lidt, som gør opløbet her. Jeg tror faktisk, der er nogle af dem, der vil styre det. Rytterne, når det er enkelt start, så kører de på meget, meget finere ringe. Og uden mønster i, og nogle af dem kører sågar på silkeringen. Selvfølgelig gjorde de nok ikke stor regnvejr. Men de er hårdt pumpet ringene. Der er de pumpet helt op til 9-10 atmosfære, hvor i måde midt i landvejsetab, der kører man 7-8. Og der er cyklen altså ikke så god i sving, og den er heller ikke god at styre i forvejen, når de kører med tempo styr på, frem for dem ikke i landvejsstyr. Jeg læste for nylig, at Lance Armstrong, han kørte også på faktisk almindelige ringe på enkeltstarteren. Han sagde, at de tynde ringe, det ville han ikke rigtigt. Vi skal lige have et nærbillede, det skulle så ikke have hans lange strømper her. Kamelhjuls benvarmer. Men han kompenserer lidt for ved modstanden ved at tage scoretræk på. Hvad de fleste rytter faktisk kører med. Lance Armstrong, jeg læste også, med til Tour de France, så har Lance 8 reservecykler med. Det er også chat. Det fylder halvdelen af lastbilen. Det, altså, han kører, det må da være cykler nok. Han kører de fleste enkeltstarter på ganske almindelige ringe. Han siger, med baneringe, ligesom silkeringe, det er meget godt at køre på, siger han, men punkterer også lidt for ofte på dem, så det vil, den chance vil den ikke tage.
besøgt af tilskuere her langs ruten. Og det er altså en hård bakke, der er ude derude, omkring 3 km lang er den. Og der er en op til 9% i stigningsgrad. Ja, det er sådan. Ej, ikke atypisk på det, der er jo tit og ofte knolde på ekstra smutterne i de store etabeløb. Men alle rytter, de har selvfølgelig valgt at køre på ekstra cykler. En anden rytter, som det kunne være interessant, hvis Bjarne ville købe, det kunne være Kim Christensen, som der kommer fra Kostad, som der endelig har drejet nøglen. Bekim, der faktisk er en rigtig god cykelrytter. Han fortjener at få chancen en gang til at komme ind på et cykelhold, der er godt organiseret, som det faktisk er på CSC's. Så set med danske briller, synes jeg, det kunne være mere interessant. Eksempelvis, de gav Bekim chancen frem for Garcia Casas. Men okay, det kan godt være, at de har mere glæde ud af Garcia Casas i bjergene. Casagrande, der tåler mod mål her. Ja, har sjældent kørt en god enkeltstart, og så heller ikke gjort det i dag. Det er Casagrande, han er en af de tyndeste rytter i feltet, absolut. Når man sidder på ham i feltet, så der er ikke meget. Der er ikke 2 gram fedt på ham, og det har nok også kostet lidt på enkeltstarterne. Man kan også blive lidt for tynd, i hvert fald til de flade etaper, og det lider Casagrande altid under enkeltstarterne. Fordelen, det var en lidt større rytter, som der også kørte godt enkeltstart, det var så Indurain. Det var lidt af en koloss. Han kunne altså også køre opad, og ikke starte, det kunne absolut køre. Han var godt på sted, men det forhindrede ham ikke i også at køre godt opad. Garcelli efter 32 km. Og ikke super, super imponerende. Jeg synes også, det så ud som om, at Garcelli ikke kørte så stærkt op ad bakken, som i hvert fald Simone gjorde, så det er lidt spændende at se. Her er det netop Simone, der er lidt mere at rive i ham i forhold til Garcelli, sådan rent synsmæssigt. Nu kan det også spille meget ind med, hvilke gear man kører i, og hvis man kører lille gear, her vil han godt være i fred, så han kan flåre og køre. Jamen allerede det, han skal slutte med hånden, det dødelægger koncentrationen. Helt sikkert. Og så er man altså blevet irriteret. Der er nogle højere pulsslag på. Indtil videre lader det til, at Bakstedt han leverer en super præstation til Fakta igen i dag. En rytter røg ud af tidsgrænsen i går, det var blandt andet 3 rytter røg ud. Det var blandt andet Graham Brown, som der ikke klarede helt præcis, hvor meget han var efter tidsgrænsen. Det skal jeg ikke kunne sige helt. I dag er der også en tidsgrænse. Jeg vil regne med, at den er omkring 20% på sådan en etape her på en trappetaske. Lad os sige 20% på en almindelig etape, vil det måske være 10%. Der er udgangen, de regner sådan hurtigt. Og også lader ud, hvordan har det hvis den er 10%, og de kører en time og 40 minutter, altså 100 minutter, så være 10 minutter bagefter. Og vi så lige Simone komme ind ved 32,5 km i en ny fantastisk tid. Det betyder, at han har taget tid for
Stefano Gazzelli undervejs her, hvis vi tager tiden ved 32 km på enkeltstarten. Han har øget sit forspring fra 1.19 til 1.58 foran, men der er stadigvæk 8 km igen. 12 km igen, eller? Her er det Grumsas, der kommer i mål. Efter Rumsa skal vi have denne herre her i mål, Popovic, så er der andre end Noé, Garcelli og Simoni. Ja, her har vi de to. Det drejer sig om, men det indtil nu ser det ud som om Simoni har kørt en lille smule stærkere end Garcelli. Lige omkring 28 sekunder, 30 sekunder, ude ved 32 km mærke. I øvrigt så har en rute, der er gået rigtig godt i år. Og stand spurgte Rasmussen fra Grabobank, han har rækket hånden. På en træningstur ned i Col de Galibier. Og hvorvidt han kommer til at køre Tour de France, når det er sådan, at du er sikkert, han skal holde en gips i 3 uger. Ja, det sætter ham i hvert fald noget tilbage, det er helt sikkert. Tilbage til Mikkel Rasmussen. Lad os håbe, at han også bliver klar til Tour de France. Og se om den er, hvad han kan køre, da han kan gøre det bjørne fra Rabobank. Han har faktisk kørt rigtig godt hele foråret og var på Rabobanks turhold. Så lidt ærgerligt, hvis han skal miste Tour de France på grund af et styrt. Hvis vi lige skal nævne den samlede stilling her på enkeltstarten, så er der Aitor Gonzalez, der fører i 54.33. Magnus Barkstedt har stadigvæk næstbedste tid i 51 efter. Gonchar ligger 3 og Frigo 4. Som vi ser her, som der kører, som stadig kommer til at stå imellem i den opmændelige sejr. Der er så ud til videre, i hvert fald. Helt sikkert, ja, og jeg tror, at Popovic har kørt stærkere end Noé. Vi har ikke fået tiden fra Noé nu, men han burde være kommet ind. Det kunne tyde på, at Popovic muligvis rykker op på løbet samlede tredjeplads. Simone, der skal være inde i løbet af godt 6 minutter. Og så kunne læse mig til, at Bjarne også vil have pusset truppen klar til sit Tour de France-hold, og uddannelse, der skal begynde at koncentrere sig lidt. Der er Jakob Pihl på, Perron, Lüttenberger, Hamilton, Sastre, Nicolas Chalabert. Og så er hele feltet svar på Susi og Leo. Holdt for en høfte. Er på igen. Holdt for en høfte, som der sidste år også kom med i turen lidt på bekostning af Michael Blausug. Men det er jo klart, alle danskere vil hellere se Michael Blausug til start. Om selvfølgelig har ledelsen lidt mere øje for, hvordan rytterne kører.
Men man undrede sig nok lidt sidste år, da man så, at Michael Bergsvold ikke var til start. Sekunder forskel her. Så det ser ud som, at Simoni han forsvarer sin førertrøje. Og Untas er ikke placeret mellem de 10 bedste, så han rykker tilbage i klassementet, efter han er sluttet inden. Efter sine de 42,5 km enkelt start. Simone i en meget elegant stil. Ja, det ser rigtig godt ud. Til det runde tråd her, der er 55 klinge på. Sidste år i Vueltaen, der mange af de spanske hold, de havde til at snyde lidt og sat nogle af de flade tarver hen over pangkassen. Med sidevind. Medvind faktisk. Der er 3-4 de spanske hold, de kører sig også med 55. Det er helt vildt, hvor dagen inden mange af de udlandske rytter fandt ud af, hvad der skete. Så går altså lidt stærkere, når der er sidevind. Og her er det så Andrea Noé, der kommer i mål. Der er 3 minutter mellem de sidste startende rytter, så der går lidt tid ind imellem. Og det ser ud som om, han mister sin tredje plads, 57-50. Ja, hoppevis han får lige klemt sig forbi. Med 10 sekunder i det samlede klassement. Der er stadig bedste tid i 54-33 til Aitor Gonzalez. Og Magnus Barkstedt er 51 sekunder efter. Og Honcher på 3. pladsen indtil videre i dagens etape. Der er faktisk det 1 minut og 10 sekunder, der er mellem de to, så han har kørt rigtig stærkt på Popovic. I det samlede klassement. Nu drejer det sig så om disse to her. Det er Grasselli, der kører ind på de sidste 1000 meter. Og ikke nogen super. Tid, som man måske havde regnet med. Man havde forventet en bedre tid, men regner med, at favoritterne ville have sluttet i top 3. Ja, favoritterne undskyld have de to første rytter selvfølgelig. Man er allerede 2 minutter efter Aitor Gonzalez, som har hurtigst tid på, og han er stadigvæk ikke kommet i mål, som har hurtigst tid på de 42 km. På 54-33. Så der er ikke nogen topplacering. Han kan heller ikke røre Magnus Barkstedt, som stadigvæk ligger på anden plads. Ja, det er så utroligt. Det er helt fantastisk. Der er Magnus. Han er i kanonform i øjeblikket. Så er det Grasselli, der kommer ind. Ja, det kan blive en 12. plads sådan her. Og jeg tror, at han selv er skuffet efter den her enkelte sejr. Den sidder lidt i benene efter i går i en voldsom etape. Og så er det bare herren her, som vi venter på. Rytter den i lyserødt. Sidste 1000 meter for Simoni. Ja, han er en foran Stefano Grasselli her. Så førertrøjen er i hvert fald ikke i fare. Han kommer ind i en bedre tid end Stefano Grasselli.
Anne snakkede om, at Simone havde for lidt tid til de to enkeltstarter i 1 minut og 19. Det, men det viser sig, at de har taget lidt fejl. Det var blandt andet os, der talte om det, tror jeg. Ja, vi har også været med på den idé. Men han har altså fået brændt en kanon enkeltstart af. Han mener den ikke, det gør Aita Gonzalez. Det er hermed fastslået, og Magnus Bakstedt bliver nummer 2 på den. Så nu mangler han kun 1 sekund i at overtage føringen i intensive konkurrencen. Han er 26 sekunder efter, han får 25 sekunder på den her. Men i 99, der slår Simone jo også Garcelli med 2 minutter og 49, som jeg husker. Længestanden tredje visum. Så han kan godt. Så skiller igen i 9. En foreløbig 7. plads til Simone her på dagens enkeltstart. Og der er så jubel her. Især Ego-lejren. Der har de nok også været nervøse. Og det kan være, de har hørt vores teori med, at Garcelli kørte bedre enkeltstart. Og de er så lettet. Fausto Bortolo er afgjort også glad for etapesejren til Aita Gonzalez. Og jeg garanterer også for, at de er tilfredse på Team Fakta med andenpladsen til den store svenske Magnus Bakstedt. Og her ser vi så generalklassementet Simone fører nu med 1.58 foran Popovic og 4.0, eller foran Garcelli og 4.05 ned til Popovic, som kom foran André Noé, som nu ligger 4 med 5.16 efter. Roncier, han har lige snedet sig ind. Han lå 11.40 dagens etape, og prøv at se, det virker så, at han tager spændende forkert. Det gjorde det ikke? Jo, han er lidt ude. Lige have selvfølgelig noget over skærmen, så vi kunne se det. Det er ikke svaret rigtigt. Men vi skal have 2 flade etapper, før det gør løbet generelt. Tag så mange brænd op og Leif Morten siger tak for i dag. Hej hej.